Kom, lille katte. Kommer du så og besøger os lidt? Du. Jeg skal ikke være bange for ham. Jeg kan ikke så godt lide dig. Men gør der da ikke noget. Hej. Ja, lille Mutte. Nå, lille skat. Nå, lille skat. Der er ikke nogen inde. Nå ja, det. Nå, det er der også. Jo. Det er der, han er. Ja, hej Mutte, Mutte. Nå. Det var da pænt af dig at komme og besøge os. Ja. Er det god ane? Ved du snart, hvor en god ane, eller hvad? Hvad? Må han godt få noget at spise? Ja. Vil du på kikser? Skal du have bare kikser? Nej. Godt spise det. Nu er du der. Nu er regnvejr. Jeg vil bare gerne kigge lidt. Nej. En kæles. Ja, du er en ja. Lige lukke det af. Går det igen, eller hvad? Er du en sød mis? Er du en sød mis? Er det ikke? Ja. Nå, mit ja. En god misse? Er det en kældemis? Er der en kældemis i dag? Han er ellers pæn på. Han er da blevet pænere, end kan du huske, hvor grim. Bare lugter han lidt.